Kabe er en virksomhed, der på godt 50 år er gået fra at være en enkeltmandsvirksomhed til at blive en børsnoteret koncern med 450 ansatte i 15 forskellige selskaber og med salg i 10 lande. Det hele startede i 1958, da Kurt Blomqvist, som var chef for luftfartsforvaltningens kontrol ved Saab, startede med at virkeliggøre sin campingvognstrøm stærkt opmuntret af familien. Nogle uger inden ferien stod campingvognen klar og knap var den ude i gården, før naboen viste interesse. Kurt fik et tilbud, som han ikke kunne modstå, og solgte vognen på stående fod. Så nu kunne familien tage på rigtig ferie og bo på hotel. Men familien blev så skuffet, at Kurt lovede at bygge en ny campingvogn, som skulle stå klar tre uger senere. Det blev en hård kamp mod tiden, og rigtig klar blev den ikke, men så klar, at familien nu kunne tage afsted på sin længeventede ferie i egen campingvogn. Materialer og værktøj blev stuet ind i oppakningen, og mens hustru og døtre nød ferien på forskellige campingpladser, byggede Kurt videre på sin anden campingvogn til de mange medkampisters store interesse. Vel hjemme igen varede det ikke længe, før han også havde solgt denne vogn. Dermed var grunden lagt til Sveriges mest betydningsfulde campingvognsindustri. Salget af de to første hjemmesnikkererede campingvogne gav blod på tanden. Og Kurt fortsatte fuld af optimisme på denne nye vej at producere campingvogne i fritiden. Den første serie på 8 vogne skulle være leveringsklar til sæson 1960. Materialet til vognene kunne han købe takket være et lån fra sin mor, som udgjorde 5.000 kroner og inkluderede det velmenende råd, at han ikke skulle slå et større brød op, end han kunne bage. Kurt havde jo stadig fast ansættelse, og trods det, at efterspørgselen på hans campingvogne blev langt større end forventet, varede det frem til 1963, inden han turde lade sin hobby blive et fuldtidsarbejde. Da Kurt gik ind til sin chef hos flyveforvaltningen og fortalte, at han ville sige op, svarede chefen, du er en idiot, men fortsatte han, det er skønt, at der stadig findes sådan nogen som dig her i Sverige. Allerede i 1968 lancerede Kurt virksomhedens slogan. Altid et skridt foran, som Carpe anvender den dag i dag. Og Carpe går stadig forrest, når det gælder udviklingen af campingvogne. Der er mange forskellige løsninger, der har set dagens lys på Carpe-fabrikken. Og som i dag er standard inden for branchen. Innovationerne er sket hurtigt, og mange af dem er patenteret. Det gælder for eksempel dobbelte vinduer, vandborgen gulvvarme, sandwichkonstruktionen, flexline-systemet og meget andet, som vi i dag anser som selvfølgeligheder. Nogle mere særprægede produkter, som har kørt ud fra fabrikken i Tandhult, er for eksempel campingvognsbåden, som Kurt begyndte at tegne på allerede i 1968 og som blev udstillet på Elmia-messen i 1985. Verdens første campingvogn med to etager fra 1971, som også fik en efterfølger i Royal Tower i 2008. Carpe Expansion fra 2002 med udtrækkelige sidesektioner. Og Carpe Royal Hacienda, verdens længste campingvogn fra 2004. Royal Hacienda bliver i dag serieproduceret på sin egen linje på Autocamperfabrikken, og Carpe fremstiller tæt på 100 Haciendaer om året. Siden starten i Tenhult i 1962 med et fabriksareal på 300 kvadratmeter, er Carpefabrikken blevet udbygget i adskillige omgange. Udover at Carpe har sin produktion i Tenhult, ligger også hovedkontoret og lager til Carpe fritid her, og også importen af Adria Caravans styres herfra. Begge selskaber i Carpe-koncernen. Ved årskiftet 2005-2006 blev der installeret en mekaniseret produktionslinje på campingvognsfabrikken, hvor vognene automatisk blev flyttet mellem de forskellige arbejdsstationer. Tidligere havde man en manuel produktionslinje, hvor vognene blev flyttet manuelt. På den plads, hvor den gamle manuelle fabrikslinje lå, foretages nu blandt andet formonteringen af de forskellige snigkeridetaljer i direkte tilslutning til den station, hvor de skal monteres i vognen. Kappe arbejder efter Toyota-modellen på fabrikkerne. Det kaldes også linproduktion og er efter japansk forbillede. Det handler om yderligere at kunne øge fleksibiliteten og kvaliteten samt at skabe plads til, at alle kan påvirke byggeriet på hvert stadie fra konstruktørernes tegninger til, hvordan man faktisk skruer hver skrue i. Campingvognsfabrikken er på 18.000 kvadratmeter, og den motoriserede produktionslinje er 125 meter lang og med 11 forskellige arbejdsstationer. Samlet arbejder 350 personer med at fremstille 10 campingvogne per dag. Som en af de få campingvognsproducenter i Europa har Carpe altid haft eget snikkeri snækkeri bliver mere og mere komplicerede, og derfor kræves der flere og flere avancerede maskiner. Carpe har i de seneste år investeret adskillige millioner i nye lokaler og snækkerimaskiner. Snækkeriet har et samlet produktionsareal på 5.500 kvadratmeter. I snækkeriet findes blandt andet syv NC-fræsere, to store rundsave, fire dyvelbordmaskiner og en kantlistemaskine, som kan håndtere op til 2 mm tykke kantlister. Ny teknik installeres kontinuerligt på fabrikkerne, og det næste er en robotcelle til snækkeriet. Der arbejder 45 personer i Carpe Snækkeri og normalt arbejder man i to skift for at kunne nå at fremstille de hundredvis af detaljer, der er nødvendige til en enkelt campingvogn eller autocamper. Carpe har også et unikt udviklingscentrum til både campingvogne og autocamper. Som markedsførende i Sverige har Carpe en position, som til stadighed skal forsvares. Derfor satser virksomheden endnu mere på forskning og udvikling. Alle udviklingsspørgsmål findes under samme tag, og her er der mulighed for at foretage alle tests, som for eksempel vedrører el- og vandinstallationerne. I prototypværkstedet findes fire individuelle vægte fastmonteret i gulvet, et kuldekammer, som er unikt i branchen. Her testes både campingvogne og autocamper i minus 30 grader Celsius og op til plus 55 grader Celsius. I regnkammeret oversprøjtes vognene og autocamperne under højt tryk. Autocamper begyndte at blive seriefremstillet af Carpe i 1983. Der fandtes da otte autocampermærker på det svenske marked. Helt nøjagtige oplysninger om, hvor mange autocamper, der dengang blev solgt, findes ikke, men det drejer sig om 100 eller nogen 100. Det var på det tidspunkt, Carpe bestemte sig for at satse på dette nye marked. Samarbejde med Volvo havde man haft før, så det var naturligt at anvende en Renault Master, som dengang blev importeret af Volvo som basis for nyskabelsen. Og navnet siger sig selv Carpe Travel Master. I dag fremstiller Carpe mere end 300 autocamper per år i den 12.500 kvadratmeter store autocamperfabrik, som også er en af Europas mest moderne autocamperfabrikker. På den motoriserede produktionslinje, som blev installeret i 2009, trække bilerne frem mellem de forskellige arbejdsstationer. Hos Carpe satser man ikke bare på udvikling og fremstilling, men også på et stærkt, veludbygget forhandler- og servicenet, og på et omfattende lager af reservedele. For at yderligere at forbedre servicen til sine kunder, har Carpe flyttet al sin reservedelshåndtering til nye større lokaler. I de godt 4.000 kvadratmeter store lokaler er der mindst 3.500 pallepladser og masser af artikler fra 70'erne og fremad. Den, der vælger en campingvogn eller autocamper fra Carpe, kan altså føle sig tryg, ikke bare når det gælder konstruktion og materialevalg, men også når det gælder reservedelsforsyningen. I løbet af de sidste 10 år har Carpe investeret ca. 160 millioner kroner i bygninger og maskinpark. Til investeringerne hører blandt andet de motoriserede monteringslinjer i campingvogns- og autocamperfabrikken samt en mængde nye maskiner i snikkeriet. I 2011 færdiggjorde Carpe den største investering i virksomhedens historie, da 35 millioner kroner blev investeret i autocamper- og snikkerifabrikken samt i det nye teknik- og udviklingscenter. Og alt sammen fordi, at du som kunde skal kunne få en af markedets bedste campingvogne eller autocamper. Intercamp AS har været dansk importør af karpe siden 1998. Intercamp varetager i dagligdagen karpeproduktet i Danmark og har 14 forhandlere over hele landet. Igennem de sidste 15 år har Intercamp leveret mere end 2.500 karpevogne til de danske kampister, og succesen med helårscampingvognene fortsætter. Intercamp og Karpefabrikken arbejder hver dag tæt sammen omkring produkter, kvalitet og ikke mindst service omkring produktet karpe. Intercamp er stolte af at kunne importere og sælge karpevogne til de danske kampister. Velkommen til Karpe.